kan da ikke gå over på din gangster, mand. Heller ikke i Hyundai. Heller ikke i Hyundai. Jeg tror, jeg har lavet sådan en video med en af mine elever, hvor jeg skriver, eller fortæller ham og siger, nej, lad være med at køre som dine venner. Jamen, skal jeg nok køre der. Du er den bedste. Har du set den? Ja. Hvem var det? Mig selv. Det er da ikke rigtigt. Var det med dig? Ja, det var det sgu. Ja, okay. Ja. Mm. Det kan være, at vi står i Vishøj. Hvad? Hvordan kan det være, at vi kører i Vishøj? Der var kø. Hvor? Det er ikke, om du skal nå at se. Det er noget, jeg kan se. Nej. Så heller ikke 80 er skilt. Så heller ikke sammenflætningsskilt. Sammenflætningsskilt? Ja, du vidste godt, men jeg skulle fortælle dig, hvad du skulle gøre, ikke? Du så heller ikke det blå skilt. Hold da kæft. Ja. Det må man sgu ikke med. Ja, nej. Men der sidder også folk. Kigger du så over skulderen for at se, om der kommer flere? Nej. Ingen spejler. Nå, hvad er en orientering? Spejl på skulder. Ja. Så du kigger i spejlet? Ja. Det synes jeg er godt.